Drenge, piger, cubes, ikke cubes. I dag er en anden dag end normalt, fordi på min kanal normalt, der er det op i skyerne og crazy, go nuts med alting. Men som I kan se, har nogen af jer ved virkelig, at det har stået stille her på det sidste, og det er der nogle grunde til, fordi jeg er et menneske, og jeg har nogle ting i mit private liv lige nu, som sker. Som I kan se i titlen ovenover, eller nedenunder, så er Maria og jeg desværre ikke længere i et forhold. Og det er selvfølgelig rigtig trist, og det har betydet, at jeg har været rigtig ked af det. Og Maria og mig, vi har haft nogle ting, der skulle ordnes. Og jeg er i København lige nu, og jeg har været hjemme med Maria, og tingene er fine imellem os, så det hjælper ikke noget at blive nederen på Maria. Nogle af jer ville vide det, fordi jeg havde nogle Instagram-billeder, jeg havde lagt op, hvor folk ligesom kunne forstå, at det var slut. Og det er det. Og det er rigtig sørgeligt, men det er, hvad det er. Man kan ikke, forklaringen er simpelthen, at der er ikke de samme følelser, der er ikke den samme gnist, der er ikke det samme, som der var, da vi startede med det her. Det er bedst for os begge to, at vi går fra hinanden. Og det er faktisk rigtig hårdt for mig at sige, fordi Maria, hun betyder rigtig meget for mig. Og jeg ved, hun har betydet rigtig meget for nogle af jer på kanalen. Hun har været et frisk pust til det hele, og en kvindelig modpart til mig. Og noget, der virkelig kunne gøre mine videoer interessante. Men det bliver der ikke mere af. Og det er derfor, jeg vil lave den her video, simpelthen ikke for at græde over, at mit forhold er afsluttet. Det er fordi, at I har ret til at vide, at Maria, hun ikke længere kommer til at findes på den her kanal. Mig og Maria er gode venner, som sagt, og vi ses stadig og skal prøve at, ja, jeg ved ikke lige, men det er fint nok, det skal I ikke tænke på. I skal ikke dislike videoen, I skal ikke like videoen, I skal ikke skrive ned en ting om Maria, for at gøre mig glad, for det gør ikke mig glad. Der var nogen, der skrev nogle rigtig grimme ting inde på Instagram, jeg havde aldrig kunne lide hende alligevel og sådan nogle ting, og det hjælper overhovedet ikke. Det gør faktisk bare mig mere trist over det. Alting har en grund her i livet, ved jeg godt. Og det skal I også vide. Tag det her for mig, at det er ikke når et forhold slutter, det er måske bare, jeg ser det i hvert fald som starten på noget nyt. Jeg vil fokusere 100% på min YouTube-kanal nu, og virkelig få det her til at køre med vores nye album og vores nye musik og sådan noget. Og kanalen står ikke stille. Det værste er, jeg har holdt jul. Jeg har holdt jul 2 gange. Min mor har også været på hospitalet, så hun ikke holde jul med os den første aften. Så det har jeg holdt 2 gange, og jeg har holdt nytår. Så hele de her sidste 10 dage på min kanal, hvor der stod stille, der har det virkelig været det har været stille, og det har det, fordi jeg har haft ting. Jeg er et menneske, og folk skriver til mig, er du stoppet med at lave YouTube-videoer? Hvorfor er der ikke nogen videoer og sådan noget? Og det gør mig sgu lidt ked af det, at I ikke kan forstå, at jeg er et menneske, og jeg har givet hele mit liv til den her kanal. Helt ganske kvitterfrit for jer til at komme ind og se alle de her ting, som jeg bruger hele mit liv på. Det at lave YouTube er ikke bare at lave en video og så videre, fordi I må aldrig tro, at jeg ikke tænker på jer. Jeg tænker på jer mere, end I tror. Jeg tænker på jer hele tiden. Min kanal, min fremtid, alt det, jeg har i livet, det er det her. Og I tror lige pludselig, at jeg holder op med at tænke på jer og glemmer det hele. Det gør jeg ikke. Jeg tænker på jer hver nat. Jeg har utrolig mange søvnproblemer. Hvis jeg ligger mig i en seng, så kan jeg, selvom jeg er træt, jeg sover ikke, før der er gået 3 timer, fordi min hjerne, den kører og den kører. Den her video, jeg optager nu, den har jeg prøvet at køre igennem mit hoved 10 gange. I mit hoved har jeg sagt de her ting 15 gange, og nu står jeg først her 2 dage efter og skal optage det til jer. Jeg er lidt rysten i stemmen, og det ved jeg ikke hvorfor. Det er selvfølgelig, fordi det er måske lidt svært lige at snakke om, at man har slået op med hende der. Men ja, det er som sagt, det er en ny start, og jeg skal fokusere rigtig meget nu. På kanalen kommer det til at være af for satan, det kommer til at være Papa IQ, og det kommer til at være køkkenet, og det kommer til at være alle de her ting, musikvideoer, jeg skal filme ind i morgen, og det hele bliver vanvittigt. Jeg har en single på DiscoWax sammen med Trader, har lavet Trumpster, som kommer til at forhåbentlig blive spillet i radioen, og kommer til at blive lagt på en dance chart CD, sådan en top 40, så det kommer til at blive for real, de ting, der sker nu. Og det er derfor, jeg bare beder jer om at lige have en lille smule tålmodighed. Og lad være med at skrive til mig, om tingene er stoppet og sådan noget, fordi det stopper aldrig. Og det er det mest stressende arbejde, jeg nogensinde har haft. Jeg kan ikke bare sætte mig ned i Fakta og sidde ved kassen og køre tingene igennem, og så får jeg 12.000 om måneden. Jeg skal arbejde
altså hvis jeg ikke arbejder, så stopper det her, så får jeg ingen penge, så kan jeg ikke, altså jeg bor hjemme med min far i et lille bitte værelse, jeg vil ønske, jeg kunne flytte, jeg vil ønske, jeg havde råd til en ny computer, jeg vil ønske, jeg havde råd til alle de her ting, men livet som YouTuber er ikke guld og fucking grønne skove, og det er virkelig, virkelig hårdt at få nogle penge på bordet. Have det, ja, det sælger jeg, og jeg sælger endda sindssygt godt at have det, men selvom jeg har det bedste måned i mit liv, hvor jeg føler, jeg har solgt over 200 fucking caps, så er det måske lige nok til en månedsløn. Næste måned, hvad så? Så er det præcis det samme igen. Derfor er der en evig stress og pres på. Og derfor det må aldrig nogensinde tro, at jeg har glemt jer. Og at jeg ikke tænker på jer hele tiden. Som sagt, jeg har garanteret glemt et eller andet, jeg gerne vil sige. Men jeg håber, I vil støtte på kanalen og være mine fucking Q-bers. Og være med mig. Det ved jeg, I vil, for jeg ved, I er nogle loyale svin. Og jeg elsker jer, og I betyder fucking alt for mig. Den her video er fucking mærkelig, og den er mega... Den har ikke nogen mere point end det, for jeg blev nødt til at fortælle jer, at det er slut med Maria, fordi der skal ikke være forvirring om det, og der skal ikke være, der skal ikke være forvirring om, om jeg har glemt jer i pikhuder. Så ja, tusind tak, fordi I gad at se den her video og høre på det her lille tuderi, eller ja. Men hvem fanden skal jeg ellers snakke med? Det er jer, jeg gerne vil snakke med om alle de her ting. Det her kamera, der står foran mig lige nu. Så I kan få alle beskederne og følge med i mit liv og hvad der foregår. Og der foregår nogle ting hele tiden. Lad være med at tro det. Jeg har sagt de her ting 4 gange. Ja. Cubers all day.